Hej, velkommen til. Her i december vil jeg vise jer en ny special øl hver dag, fordi det er december måned, så det er en julekalender. Den første øl, I har med, jeg har fået i dag, det er en Thy pilsner. Det er den første økologiske pilsner, der kommer på det danske marked i 1995. Nu har jeg åbnet den. Lad os se, hvordan den ser ud. Så en økologisk øl fra Thy, som man kan se her. Den kom som sagt på markedet i 1995, og var den første økologiske øl i Danmark. Den er brygget på cirka fedre og kontrolleret råvarer, bestående af økologisk bygmælk, økologisk humle, gær og det gode vand fra Thy. Så det er da spændende at se. Så prøver jeg hælde den op. En god gylden farve, sådan en pilsner som ren har. Den ser god ud. Det er som hver dag i december, vi har kommet med en ny øl. Og det er altså bare den type pilsner. Lad os prøve at smage på den. Den er god. Den er bitter, som pilsner skal være, bare meget, meget kraftfuld. Den er god. Man kan også smage forskel på en øl, der ikke er økologisk, skal jeg sige. Den er virkelig godt nok kraftfuld. Og den skummer godt. Rigtig pæn farve, må man sige. Det er faktisk lidt sjovt, fordi bag på den her, der står øl. Jeg ved ikke, om man kan se det. Det gjorde man i sine gamle dage. Og der er heller ikke pant på den her. Så en meget, meget retroflaske, må man sige. Står der lidt for meget alkoholprocent der på? Jo, 4,6, men det er jo meget normalt. Husk at se afsnittet i morgen, den 2. december, der præsenterer en ny specialøl. Hej hej.